Ja, hjertelig velkommen, folkens. Ja, tak. Det er i dag torsdag den 31. maj 2018, og vi er i Bodø, og jeg er meget glad og taknemmelig for, at jeg får lov til at komme herop til Bodø. Og jeg hører, at det har været 25 grader varmt i dag, så det er jo en stor overraskelse, at det kan være så varmt heroppe nord for Polarcirklen. Og vi har været på en dejlig udflugt, og der kom jeg til at tænke på en af Martinus' små bøger. Han har skrevet en meget, meget poetisk bog, og den har han så kaldt Blade af Guds Billedbog. Og der gennemgår han en lang række skønne naturscenerier. Og i den er der også en anden artikel, der hedder Pinseglans over livet, og det har jo også været næsten pinsevejr i dag, og der har været pinseglans over livet, så jeg har været ude og se malstrøm og fos og klipper og sne, klædte fjelle osv., så det har været en dejlig dag. Og jeg skal så her i Bodø holde fire foredrag fra her fra torsdag, og så fredag, lørdag, søndag, og det slutter så søndag den 3. juni. Nu har jo Ola overrumplet oss litt grann ved å si at han skulle komme opp til Bodø, så han holde fire foredrag. Nå har han skrevet dette Gran Cursus, den store boka som er nettopp kommet ut, som er veldig interessant, som er en sånn gjennomgang av hele kosmologien. Da setter vi i gang igjen, og så håper jeg endelig at vi har noen spørsmål. Spør om hva som helst, så får du svar. Ja, det var et spørsmål derovre. Det er ikke så veldig dypt kanskje, men vi hadde en sånn hyggelig dialog her om det med å oppleve det at man er ett med alt rundt seg. Yeah. Altså, du fortalte jo om Martinus' opplevelse av å være jeget. Det yeah. høres jo fantastisk ut, men så kan man jo oppleve det for eksempel gjennom naturopplevelser. Yeah. Med å gå i naturen, så sier jeg mener Martinus har sagt noe om det, at det er en form for litt sånn evighetsopplevelse, for at du er ett med omgivelsene. Jo. Altså, der bliver jo spurgt om det her med at føle sig et med livet, og denne enhedsfølelse, og det Martinus oplevede, og om vi andre ikke også kan opleve det i forbindelse med naturoplevelser osv. Jo, men altså, som sagt, så har Martinus jo et kosmisk gudsbegreb, og Gud, det er alt, hvad der eksisterer, og i virkeligheden så er Guds bevidsthed summen af alle levende væseners bevidsthed. Og det er sådan, den egne oplevelse af Guds væsenelse, det er jo af intuitiv karakter. Men man kan også sige, at når man går rundt ude i naturen, så går man jo faktisk også rundt i Guds krop. Så derfor, det er faktisk sådan et sted, hvor Martinus har brugt en udlægning af det her bibelcitat med at være stedet for Guds åsyn. På svensk hedder det vist anlite. Jeg ved ikke, hvad det hedder på norsk. Åsyn. Man er stedet for Guds åsyn. Det betyder faktisk, her er man stillet ansigt til ansigt med Gud. Og det mener Martinus faktisk, det er man faktisk i naturen. Og den der bog, jeg skrev der om intelligent design osv., der skriver Martinus også om et åndeligt tilværelsesplan, der er det intelligensrige, hvor man designer og planlægger organismer og planter og dyr. Og selv er jeg biokemiker. Og det er jo altså, jeg er så fascineret. Biokemi, det er den levende celles kemi. Og så begynder biokemikere at tegne formler med lille skrift på den her væg. Og cellens biokemi, det kan jo næsten ikke engang stå på hele den væg. Det er så genialt. Det overgår langt alle kemiske fabrikker i Danmark. Det er så genialt og planlagt, så på en måde så er man også stedet for Guds åsyn, hvis man prøver på at sætte sig ind i biokemien. Men også hvis man går i naturen. Og nu da jeg har været ude og gå i fjellet og så videre, så har Martinus også været inde på, at der findes et åndeligt tilværelsesplan, som han kalder for salighedsriget. Det er et åndeligt tilværelsesplan, men det grænser op til det fysiske tilværelsesplan i form af mineralriget. Det er så at sige væsener, der prøver på at komme ind på det fysiske. Hvis man så går på ski i fjellet her i Norge, eller går op i fjellet, jamen så går man jo faktisk i en mineralverden. Og så siger han, hvis man er følsom for det, så kan man mærke den salighed, der er bag ved naturen. Og derfor kan det være en meget stor salighedsfornemmelse. Martinus var glad for guld og sølv. Han var glad for mineraler og krystaller og sådan nogle smukke ting. Og han fortalte sig, at han kunne mærke den salighed, der lå bag dette mineralrige. Så, det er meget sjældent. Martinus han citerer næsten ikke andre forfattere, men der er en dansk forfatter. Jeg tror, det er Christian Winther. Det kan også være en anden, som har skrevet noget med naturoplevelser. Og digteren han skriver så, er du bedrøvet? Der kom under løvet, de skoven har trøst for menneskets bryst, altså brystfældigheder. Og der mener Martinus altså også, at man kan
komme ud i naturen og faktisk altså få trøst for sin depression, og man kan altså få kraft og energi. Der var en gang, jeg så et svensk udsendelse, hvor der var en svensker, der gik ud i skoven og krammede træer. Så tænkte jeg, hvilken idiot, hvilken dårer. Men så hørte jeg jo Martinus sige det der, at han mente, at det var rigtigt, at man kan faktisk også komme ud og blive påført noget af den livskraft eller den energi, der også er i planteriget. Men ellers så kan man jo sige på lidt højere trin, når det begynder at blive kosmiske glimt, så kan man jo også få den der enhedsfølelse. En klassiker inden for kosmisk bevidsthed i den almindelige litteratur, det er jo Cosmic Consciousness. Cosmic Consciousness, skrevet af Richard Maurice Bock, og den bog udkom i 1902, og han har tydeligvis selv haft et kosmisk glimt. Og så han var så britisk-kanadisk læge og meget systematisk, og han stillede det op i 10 punkter. Og det kan jeg måske også tage her med den her enhedsoplevelse. Og det, han oplevede, at denne åndelige oplevelse, altså kosmiske glimt, de starter med en subjektiv ild. Det er en lysoplevelse. Altså, det er en vidunderlig lysoplevelse. Og han var i kredsen omkring Walt Whitman i Canada. Og Walt Whitman har efter alt at dømme på, hvad han har skrevet, selv haft kosmiske glimt. Og de læste jo så digte, og han var det sådan en aften, hvor de havde læst Walt Whitman-digte. Han var så glad og inspireret og lykkelig og glad. Og så på vejen hjem, så troede han, han kørte i hestedrosje. Nej, byen brænder. Nej, det var hestedrosjen, der brændte. Men det var ikke noget, der brændte. Det var en subjektiv ild. Altså han fik den der lysoplevelse. Og Martinus har faktisk skrevet om Moses og tørnebusken. Og der står jo så også, at Gud, han hørte Guds stemme i den tørnebusk, og den brændte. Men bagefter, så var det noget med, at tørnebuskens blade var alligevel ikke svedende eller brændte. Og det var så det, Richard Maurice Bock kaldte for en subjektiv ild. Så de der store åndelige oplevelser, de opleves som sådan en ildoplevelse. Og jeg ved ikke, om I har hørt om Ruth Dahlén, en svensk dame, som omkring 1950 fik et kosmisk glimt. Og bogen hedder Visionær i det 20. århundrede. Og hun fik også sådan en lysoplevelse. Hun var ude at gå på ski, og manden og børnene morede sig, og så stod hun og kiggede på sådan et grantræ og kiggede på et grannål. Og så oplevede hun lige pludselig, at grantræet var levende, og det var et lyshav. Og hun gik ind i den der grannål og gik ned i mikroverdenen og oplevede, at det var en fantastisk verden, der lyste og vibrerede. Og der, det er helt fantastisk, hvad hun kan beskrive den der lysoplevelse. Så punkt to i den der oplevelse, det var, at man fik, som han skriver, a moral elevation. Man føler sig så uendelig lykkelig og glad. Altså det er en så stærk, altså man føler sig salig, man føler sig lykkelig, man føler sig glad. Og det kan man jo også i en naturlig oplevelse få sådan. Og det var også en naturoplevelse, som udløste den der kosmiske glimt for Ruth Dahlén. Men så hans tredje punkt, det var, at man kunne få en intellektuel oplysning. Han havde selv fået en intellektuel oplysning, som det ville have taget ham årevis at studere sig til. Og han har også fået en intellektuel oplysning, som han mente, man ikke kunne studere sig til. Og det var jo meget. Og så er det så, at han også kommer ind på, at man faktisk kan få den der enhedsfornemmelse. Og man føler sig et med alt. Og det er også noget, der er meget karakteristisk, at så får man faktisk en selvoplevelse af Guds bevidsthed. Og også ved nær dødsoplevelse får vi en fornemmelse af, at man kan opleve, at der på det åndelige plan, alt det er udtryk for kærlighed. Der man føler en uendelig forståelse, en uendelig accept og en enorm sympati og kærlighed, der strømmer til en. Man kan opleve typisk, at hele universet er et eneste levende væsen. Og det er jo klart, det er jo den største enhedsoplevelse, man kan få. Det er jo at føle, at alt er levende, og man kan føle sig et med alle levende væsener. Men så får man alligevel også den oplevelse, at man føler selv, at det er Gud. Det er det, man har talt om i alle religiøse skrifter osv. Så ligesom kunstnere, de kan få stærke inspirationer, men det er jo noget intuition. Og det kan man jo også sige, sådan en naturoplevelse, det er også intuitivt. Man får jo også en oplevelse, så at sige, af Guds væsen. Men en biokemiker eller en biolog, de oplever jo også noget af Guds krop. Så det vil jeg sige, at gå i naturen, det er et møde med Gud. Men Martinus, han anbefaler jo meget bøn, at man i sin bevidsthed henvender sig til helheden. Og jeg synes, nogen synes selvfølgelig, at det er noget mærkeligt, når man skal henvende sig til Gud. Men gør det noget, man henvender sig til helheden og ønsker at have et positivt forhold til helheden? Jeg skulle lige til at kalde Gud for en stor egoist. Nu skal jeg passe på med, at lynet ikke slår ned. Men altså, der findes love for, hvilke bønner, der kan opfyldes. Og det er kun de bønner, der er til gavn for helheden, der bliver opfyldt. For hvis
der kunne opfyldes bønner, som ikke var til gavn for helheden, så ville Gud være i gang med et langsomt selvmord. Og hvis jeg fundet i mit knæ og ville træne til maratonløb, så bliver jeg ved med at træne, selvom det gør ondt. Men der fortæller Martinus om, at vi er også guder. Så kommer der en smertefornemmelse. Han siger, at det er en kollektiv bøn. Ikke bare for tusinder, millioner, måske milliarder af mikrovæsener i knæet. De beder om at få min hjælp til at komme ud af den smerte. Så er spørgsmålet, hvorfor skal jeg tage med de små pjok dernede, de små idioter? Hvorfor skal jeg tage med det? Jeg kunne jo gøre det, fordi det ville være en fordel for mig selv. Og derfor kan man så sige, at Gud opfylder alle de bønder. Det er en fordel for Gud. Og hvornår er det en fordel for Gud? Det er, når det er gavn og glæde for helheden. Og det synes jeg jo også, at det kan man i dag, så synes jeg, at det er faktisk det, man er inde på med økologi. Altså man siger, det må ikke være gift i naturen, og vi må ikke forgifte naturen. Vi vil gøre alt for al den natur, der omgiver os på det fysiske plan. Men det er faktisk, man skulle have noget åndelig økologi ind i det. At man kun vil gøre det, der tager gavn, glæde og velsignelse for helheden. Og det er jo så netop næstekærlighed og alkærlighed. Og det er jo også, jeg kan godt lide de der udtryk, at Martinus han har videnskabeligt gjort eller intellektualiseret kristendommen. Fordi hvis jeg nu spørger jer, hvordan tror I, verden ville se ud, hvis alle opførte sig ligesom Jesus gjorde? Ja, fred, glæde, sundhed, harmoni osv. Jamen så siger Martinus, folk i dag, de gør kun det, der betaler sig. Og derfor gælder det som at vise, at det betaler sig at være god. Men nogle gange ser det ud, som om det betaler sig at investere i guld. Nogle gange så ser det ud, som om det ser ud til, at det betaler sig at investere i fast ejendom, eller aktier, eller en god pensionsordning. Folk er så rationelle og fornuftige. De gør kun det, der betaler sig. Så vil det jo være en genistreg, hvis man kan vise, at det betaler sig at være god. Det beviser, at det kan betale sig at praktisere næstekærlighed. Og det er det, Martinus har gjort. Og derfor er det også virkelig et verdensbillede, der kan være med til at forandre verden. Han viser, det er logisk, det er videnskabeligt, det betaler sig at være god og kærlig. Så er der mange, der viger tilbage for det religiøse, men jeg synes for mig, at det er logisk. Min livsoplevelse opstår der, hvor min energi møder omgivelsernes energi. Hvorfor skulle jeg ikke være i harmoni med alle omgivelser? Men det er jo svært. En supertanker, der er en halv kilometer lang, den skal have flere kilometer for at ændre retning og dreje. Det er en vis træghed. Og vi har jo simpelthen i årtusinder, årtitusinder tænkt, venner, det er dem, der gør os noget godt. Og fjender, det er dem, der gør os noget ubehageligt og ondt. Og Gud og djævel. Og det er jo at sige, at vi er vant til at tænke i termer af ondt og godt og Gud og djævel. Og det Martinus viser, der er ikke nogen djævel. Det er kun godt. Men der findes noget ubehag. Men ubehaget har en mission. Og det er jo så at give os livsoplevelse, og så at lære os at gøre det rigtige. Men jeg ved... Du har et spørgsmål. Ja, det er veldig interessant det du siger om fiender og venner, for det er jo en alvorlig sak. Det jeg så rett og slett skulle spørre deg om, det var hvilket årstak han døde, fordi jeg skjønner ikke den danske matematikken. Nej, ja. Jo, altså først blev det så omtalt lidt det her med immigrationen og det med venner og fjender, det er det, vi skal væk fra. Men det bliver kort og godt spurgt om, hvilket årstal Martinus gik bort. Og det gjorde han i 1981. Og det betyder, altså han var født i 1890. Og han nåede ikke at fylde år i 81, så han blev altså 90 år gammel. 90 år gammel. Og han afsluttede sin mission på min fødselsdag den 5. marts. Fordi, ja, det var ikke fordi, det er noget at smile måske af, men han var glædet i en løber i sit soveværelse, eller han var faldet ud af sengen. Altså, der skete noget om natten der, ind på den 5. marts, hvor han brækkede hoften den 5. marts 81. Og så blev han så indlagt på Frederiksberg Hospital, og der lå han ind til den 8. marts, som er kvindernes internationale dag. Og der døde han. Og han blev ikke obduceret, man kender ikke den præcise dødsårsag, men formentlig døde han af det, der kaldes for en fedtemboli. En fedtemboli. Fordi det er sådan, når knoglerne de knækker, så bliver der frigjort noget fedtstof fra knoglemarven. Og det der fedtstof, det går så ud i blodbanen. Og så kan det jo så godt stoppe til visse steder. Og så kan man så dø sådan en fedtemboli. Så det var sådan en lidt pludselig abrupt måde, at Martinus mission blev afsluttet på. Men han tog ikke sig selv så højtideligt de sidste år. Så fortalte han jo, at hans krop var ved at blive gammel, men hans bevidsthed, den var ikke spor træt.
Og så, det jeg sagde, han tog ikke sig selv højtidligt, så det lavede han lidt sjov med i nogle af sine sidste foredrag. Det var sådan, fra han var 80-90 år, de sidste 10 år af sit liv, da holdt han ikke foredrag, rejste ud og holdt foredrag. Men han indledte sommersæsonen i Martinus Center Klint med et foredrag den første søndag i den første uge. Og så på sin fødselsdag, den 11. august, holdt han også et foredrag i forbindelse med en fejring af hans fødselsdag. Så han holdt de der. Men der, i hvert fald i hans 90 års, hans sidste offentlige foredrag, så sagde han, ja, nu, når jeg sidder ned her og taler, så føler jeg, som om jeg skulle kunne springe op og gå, men det kan jeg jo altså ikke. Maskineri vil jo ikke så meget mere. Og så siger han, jeg har krykker for øjnene, og så peger han på sine briller. Og jeg har krykker for mine ører, og så peger han på sit høreapparat. Og så siger han, jeg har krykker for munden, og så peger han på sit gebis. Men altså, kroppen er jo udslidt, men det er jo bare et redskab, men han var jo altså så, og han var jo meget åndfrisk, og det var en fantastisk tale, han holdt, og det er så også været genoptrykt i Kosmos, hans 90-års tale. Så sanserne bliver jo svækket lidt. Jeg kan også fortælle, at i 1900, da han var 88 år gammel, så begyndte han ikke at kunne se ned bag ved valsen, hvad han skrev. Så de sidste manuskripter, de er skrevet med versal, altså med store bogstaver. For han kunne bedre læse de store bogstaver, end de små bogstaver. Så derfor så fik han installeret et nyt kuglehoved. Han skrev med nogle store bogstaver på papiret. Men det sidste knep det meget. Og så i 1980, så kom man jo med de første computere. Der prøvede Philips i øvrigt at komme ind på computermarkedet. Det er næsten sådan en kasse på en kubikmeter. Men den begyndte Martinus at bruge. Og så fik han bogstaven op på en lysende skærm. Og så kunne han bedre sidde og skrive der. Men dengang så var arbejdshukommelsen kun på en af fire sider. Og hvis man glemte at lære det, så forsvandt du i den blå luft. Og det var sådan nogle 8-tommer disketter. Men der findes en bog, der hedder Den intellektualiserede kristendom. Og derfor stykker 137-144. Det er det aller sidste, Martinus skrev. Og det blev så også det sidste i bogen, Den intellektualiserede kristendom. Og der var han ved at skrive om de to symboler, der var på forsiden og bagsiden af bogen. Men han blev jo også tit spurgt, blev han nu færdig? Var det et uheld, han døde lidt for tidligt? Men han har flere gange fastholdt, at han blev færdig med sit værk. Og da han i 1960, 70 år gammel, var færdig med sit værk, så sagde han, nu er missionen reddet. Nu er missionen færdig, det er fuldbragt. Fordi i kraft af værket, Livets bog, bind 1-7, så kan mennesker nu få kosmisk bevidsthed på denne planet. Martinus mener, at der er også en undervisning af hele menneskeheden. Ligesom man kan have elever af børn i forskolen og midterskolen, eller på svensk, så siger man jo lågstadiet og mellemstadiet og højstadiet, så er det gymnasiet og så universitet. Der er jo lavet en læreplan, en læseplan, en udviklingsplan, og der er jo lærere, som er uddannet til at tage sig af de der forskellige trin. Og der var så også været det gamle testamente og det nye testamente, og så det tredje testamente, det er jo ligesom planlagt. Og i Livets bog skriver Martinus, førhen har der været fremragende udviklede mennesker på denne klode. Men de levede jo med en lidt mere primitiv samtid, hvis vi tænker på den katolske inkvisition og middelalderen og oldtiden osv. Og så var, sagde Martinus, der fandtes ikke undervisning i åndsvidenskab. Altså, man kan jo ikke blive en videnskabsmand, uden man skal have undervisning på universitetet i videnskab. Og den undervisning i den højeste videnskab, åndsvidenskab, den fandtes ikke på denne klode. Så derfor kunne man ikke få kosmisk bevidsthed på denne klode. Det er noget, han skriver i Livets bog, bind 1. Og så i Livets bog, bind 5, i forbindelse med en mennesketype, han kalder I-mennesker, og så i anden symbol, hvor han er færdig med Livets bog, så skriver han, nu kan man godt få kosmisk bevidsthed på denne planet. Og der mener Martinus altså meget alvorligt, at før man får en selvoplevet kosmisk bevidsthed, så skal man faktisk have en teoretisk kosmisk bevidsthed. Og hvis man læser Martinus' værk Livets bog, og prøver på at forstå det her teoretisk vej, så får man faktisk det, Martinus kalder for teoretisk kosmisk bevidsthed. Og det er det, der går forud for en selvoplevet kosmisk bevidsthed. Så sagde Martinus, at det, han skrev efter Livets bog, det var bare ekstra. Det var ekstra. Og så skrev han så de her symbolbøger. Der er altså kommet 6 symbolbøger. Han tegnede 100 symboler. Og det der samlede symbolværk, det hedder Det evige verdensbillede. Og der findes nogle enkelte steder, han skriver Livets bog og Det evige verdensbillede. Det er hovedværket. Og resten, det var ekstra.
Og så skal jeg lige fortælle, at ligesom i din indledning, det var i 1955 og 56, så bestemte Martinus sig for i foredragsform at gennemgå hele sit verdensbillede. Og det skulle også illustreres med billeder og symboler. Og det skulle indspilles på bånd, for at det skulle kunne købes på grammofonplade, og det skulle overføres til bogform. Og det var altså 15 store foredrag. Og af en eller anden grund, så blev det ikke gjort i Martinus' levetid. Og det blev heller ikke gjort i mange år efter Martinus' levetid. Men nu er det altså blevet udgivet her den 5.5.2018, der er der udgivet en bog, som hedder Det evige verdensbillede. Grand kursus. Altså det er det største kurs, han nogensinde har holdt. Og bogen er på 460 sider. Og der er 76 symboler i denne bog. Og der er det så, jeg har fået lov til at bearbejde båndoptagelserne til kristsprog. Det er jo et stort arbejde at forvandle nogle båndoptagende foredrag til en bog. Og så er der så to på Martinus Institut, en der hedder Per Jan Nergård, en der hedder Trine Møller. De har så, vi tre har så sammen gået det der to gange igennem. Og det hører så måske også til det der ekstra, men jeg skal bare lige sige, at det er meget tæt på det talte sprog, og det er så nemt at forstå, hvad han siger. Der er mange mennesker, der har svært ved at læse de lange sætninger i Martinus' værk. Og derfor er de her sætninger meget korte, der er mange punktummer. Det, man i det akademiske sprog siger, ligstallet er lavt. Korte sætninger og korte ord, så den er meget velegnet til introduktion. Og der har været mange, som har købt den. Den er solgt overraskende meget lige her i starten. Og så er jeg så glad for, at oven på Grand Kursus, de siger, at det er et mærkeligt navn, det er et mærkeligt navn. Så er jeg så glad for, at her i Bodø, så er jeg blevet indlogeret på Grand Hotel. Så det er jo klart, at der føler jeg mig meget. Og så har man jo også noget, der hedder Grand Prix. Der har været Musik Grand Prix og Formel 1 Grand Prix og sådan noget. Og så er der så også det, at... Så kan jeg jo også sige, at jeg er en grand danois. Je suis un grand danois, men det er jo sværere en hund. Der var en gang, jeg holdt et foredrag, og så var det en, der sagde, det var jo nok godt foredrag, du holdt. Det bedste ved dit foredrag, det var den gang, du gik over og tog et glas vand og drak et glas vand, fordi så fik vi en pause. Ja. Ja, han var altså gift. Han passede ikke, det var gift. Martinus var ikke gift, nej. Han passede ikke til at være gift. Hvad var han? Han passede ikke til at være gift. Nej, han passede ikke til at være gift. Nej, det var helt imod hans natur. Det var helt imod hans natur. Det Martinus han skriver, det er jo, at vi er ved at forvandle os fra egoistiske dyr til at blive alkærlige mennesker. Det er jo en stor forvandling. Men han siger også, at der sker en forvandling i vores seksuelle struktur. Og den nyere forskning viser, at der er forskel på mænd og kvinder. Kvinder er fra Venus, og mænd er fra Mars, altså psykologer, de ved, sådan og sådan reagerer en kvinde i den situation, og sådan reagerer en mand i den situation. Og Martinus mener, at der er ingen spring i udvikling. I næste liv bliver vi født med den samme personlighed, som vi dør med i det her liv. Men vi kan se, at det bliver mindre og mindre forskel på mænd og kvinder. Og hvad er det, der sker? Kvinden går ind på mandens område, og manden går ind på kvindens område. Og derfor siger Martinus jo altså, at vi er ved, at udvikler os til at blive dobbeltpolede væsener, altså til både at have både maskuline og feminine egenskaber. Så kvinderne er ved at udvikle deres maskuline egenskaber, og de feminine har de jo allerede opdyrket til 100%, og så måske de maskuline til 50%, og mændene de er så også inde i den samme proces. Og så siger Martinus altså, på det åndelige plan, så har vi altså nogle strukturer og nogle organer, og der taler han så altså om, at vi på en måde har en seksuel pol og en intellektuel pol. Hvad er forskellen på dyr og mennesker? Jeg tror, at de fleste mennesker vil sige intelligensen. Vi er jo dyrene intelligensmæssigt overlegne. Det er dyr, der er større muskler, stærkere klør og større tænder, men vi kan overvinde dem i kraft af vores intelligens. Så derfor den her nye pol, den vokser, og så den feminine pol hos kvinderne er koblet til deres kønsorganer, og den modsatte pol, den maskuline pol, den er knyttet til hjernen, så de udvikler altså deres intellektualitet samtidig med, at de udvikler deres maskuline pol. Der har været mænd og kvinder, og der er mænd og kvinder. Men, siger Martinus, der skal ikke blive ved med at være mænd og kvinder. Der opstår et tredje køn, et dobbeltpolet køn. Og Martinus, han, ifølge eget udsagn, så var han totalt dobbeltpolet. Totalt dobbeltpolet. Så han var født ind i en mandskrop, men han havde ikke en maskulin psyke. Og det siger Martinus også. Så længe man kan tage parti, så er man ikke alkærlig. Fordi hvis man tager parti, så er det jo en partisk kærlighed. Men en total upartisk kærlighed, det må jo altså være alkærlighed. Og det har han skrevet 500 sider om menneskets seksuelle forvandling. Og så vil jeg også sige, at det er jo virkelig noget, man kan
afprøve Martinus' analyser ved, fordi han skriver, hvordan det var i dyreriget, og hvordan de primitive mennesker var, og hvordan de udviklede mennesker, og hvor det ville gå hen, så kan man jo bare gå ud og undersøge det. Hvad ved vi om mænd og kvinder ned igennem historien? Og de der antropologer, der studerer naturmennesker og alt det der, der kan man faktisk få Martinus' analyser bekræftet. Og han forklarer jo også om, hvordan ægteskabet er ved at falde fra hinanden. Og det er også noget, man kan gå ud og forske i. Men det, der sker, det er, at vi udvikler os fra at være udelukkende formeringsvæsener, hvor det fornemmeste, det er at pare sig og få afkom, til at blive skabevæsener og kreative væsener. Og så i den ene ende, så har man ingen interesser ud over parring og afkom af familieliv. Og i den anden ende, så er man kun optaget af at være kreativ og skabende. Vi er så et eller andet sted midt imellem. Men efterhånden, så man bliver mere kreativ og skabende, så har man ikke så meget brug for ægteskabet. Jeg havde engang et kursus, hvor der kom en dame, så sagde hun, det var så heldigt, at min mand var på forretningsrejse, for ellers så må ikke gå til sådan noget som det her. Så vil jeg sige, så er manden jo mere enpolet. Han vil have familieliv, og hun vil have noget, det interesserer sig. Så hun har tydeligvis været mere poludviklet end manden, så derfor kan det godt give nogen, at den ene ægtefælle kan blive jaloux på den andens interesser, fordi den ene har flere procent af sine interesser uden for ægteskabet end inden for ægteskabet. Og det vil jeg også sige, at efterhånden bliver man mere selvkørende. Man lever for sit arbejde, sin hobby, men for sine interesser. Det er det, man går op i, så vi går mere og mere i retning med at være kreative og skabende. Men det der med at være gift med den samme person i hele livet, det er jo egentlig en dyrisk instinkt. Det er sådan en automatfunktion, vi har i os. Og den er så ved at blive, i stedet, man kan sige, ens kærlighedskapacitet var så lille, at man kun kunne elske ét væsen. Ét væsen af modsat køn. Det er jo godt nok ikke meget, hvis man forestiller sig, at man skal elske alle mennesker lige så højt, som man kan elske det ene der. Så vores kærlighedskapacitet vokser og vokser. Man får mere venner og kammerater. Det er jo så et plus for helheden, men det er jo et minus for ægteskabet og familien. Nu skal jeg så ikke gå så meget ind på det, men alt det, Martinus han skriver om det, det kan forklare alle seksuelle minoriteter, alle de her forskelle, familieforhold osv. Det er helt fantastisk, som Martinus også allerede altså for lang tid siden har forudset, og det stemmer jo med den udvikling, der er. Og det er også sjovt i Sverige, i stedet for at sige han, hun, så siger man hen. Og det er jo faktisk altså også et dobbeltpol. De er jo faktisk, vi er nærmest af det her begreb, det tredje køn. Og det tredje køn, det er det dobbeltpolede køn, hvor man får integreret på en meget harmonisk måde, både de maskuline og feminine egenskaber. Ja, det gik akkurat på det. Leste nylig om eksplosjon i antall mennesker som føler seg født i feil kropp. Ja. Jeg kan jo si litt om det. Ja, altså, det er flere og flere beretninger om mennesker, som føler, at de er blevet født i en forkert kropp. Altså det, man skal holde fast i Martinus, det er, at når man går igennem spiralkredsløbets dyrerige, så er man enten han eller hun i hele dyreriget. Man kan ikke gå fra at være en normal hund til en normal han. Der er forskel på mænd og kvinder, og vi udvikler os fuldstændig kontinuerligt. Så det man kan sige, hvad der er den rigtige og den forkerte krop, så kan man sige, at den rigtige krop, det er den kropstype, som man har igennem hele spiralkredsløbet. Og så siger Martinus, at den normale poludvikling består i, at den nye pol, den prøver ganske langsomt at vokse op til ligevægt med den ordinære pol, altså det vil sige hos kvinderne, der dominerer den feminine pol, og den maskuline pol skal lige så stille vokse, indtil de er kommet i ligevægt. Det betyder, at i den normale poludvikling for en kvinde, der har den feminine pol overtaget hele vejen frem til ligevægt. Og derfor vil hun også nogenlunde bevare sit normale kønspræg, og vil ikke sådan blive en udpræget maskulin kvinde. Hos mænd, der dominerer den maskuline pol, så vil den feminine pol vokse gradvis indtil der er ligevægt. Men hos en mand skal den feminine pol ikke få overtaget. Men det kan den få på grund af visse forskellige omstændigheder. Man kvinder i dag, de er normalt ikke bevidst i, at der bor en mand inden i dem. Kvinderne er ikke klar over, at der er en mand, der er ved at vokse frem inden i dem. Men det er der altså. Og mænd er normalt heller ikke klar over, at der er en kvinde, der er ved at vokse frem inden i dem. De ved det ikke. Men manden i dagens kvinde er kommet meget længere frem, end de selv tror. De er bare ikke hjernebevidst eller dagsbevidste i deres maskuline natur. Men de bliver mere skabende og kreative. Og lige sådan, manden er ikke hjernebevidst eller dagsbevidst i sin feminine natur. Men en dag, så bliver mødomshinden brudt, og så føler man sig altså
tiltrukket af sit eget køn. Altså man bliver hjernebevidst. Lad os nu sige, en mand, han bliver dagsbevidst eller hjernebevidst i sin feminine pol. Jamen det feminine vil gerne have seksualitet med en maskulin krop. Og det vil så sige, at når en mand bliver dagsbevidst i sin feminine pol, føler han sig seksuelt tiltrukket til det maskuline. Og når en kvinde får sin maskuline pol frem i dagsbevidstheden, så bliver denne maskuline pol tiltrukket til det feminine. Nej, så er der nogen, der siger, nej, en kønsmoden ung mand, han skal holde sig til en kønsmoden ung kvinde, og de skal holde af hinanden. Det er naturligt. Jamen det andet er lige så naturligt. Det andet er lige så naturligt. Det er bare det, når manden kommer frem i kvinden, og hun skal jo have begge poler i ligevægt, så vil den maskuline pol i kvinden jo føle sig tiltrukket til det feminine. Og altså seksuelt tiltrukket til det. Men så er det så, at man kan komme ud i en forceret udvikling. Lad os nu for eksempel sige, at der er en mand, han er ikke så udviklet, men på grund af pengemangel og andre narkotiske stoffer, alkohol, hvad ved jeg, så begynder han at prostituere sig med andre mænd. Han får betaling for at have sex med andre mænd. Og hvis det bliver en levebane et helt liv, måske næste liv, så bliver det en unormal stærk stimulans af mandens feminine pol. Den kan blive stimuleret så stærkt, at han ligefrem begynder at føle det feminine i sig. Jeg ved ikke, om I så den her klassiker Tootsie, en Hollywood-film med Dustin Hoffman i hovedrollen. Han blev klædt ud som en kvinde og skulle spille en rolle, og det gjorde han i filmen. Men så fortæller han, efter filmoptagelserne, så følte han, at han havde noget mere feminin i sig. Han var ligesom blevet tvunget til at blive opmærksom på den feminine side i sig selv. Og det synes jeg var meget interessant, at han fik altså sådan en oplevelse, fordi han blev tvunget til at spille feminin. Så han blev på den måde gjort opmærksom på, at han havde noget feminint i sig. Men når man kommer ud, så kan man altså blive afsporet på grund af prostitution. Og derfor er det jo også meget uheldigt, at voksne homoseksuelle forfører børn. Fordi så får børnene aktiveret den nye pol for tidligt. Altså, hvis nu det er en voksen maskulin mand, der forfører en lille dreng, en koredreng, eller hvad nu det kan være, jamen så får den lille dreng jo en påvirkning af den nye pol. Altså, hvis den lille dreng får en seksuel oplevelse med en mand, jamen så er det jo klart, så er det noget feminin, der bliver vagt inde i den dreng. Og så siger Martinus jo ligefrem sådan så helt bogstaveligt, men sådan en dreng vil jo føle, det er fuldstændig unaturligt og helt, helt mærkeligt. Men hvis han også får en eller anden sædudtømning eller seksuel udløsning, så føles det alligevel med lidt behag, og så bliver de jo sådan lidt forvirret over det. Men der kan ske det, enten på grund af forførelse, på grund af prostitution og på grund af tvang eller andre ting. Og hvis det bliver gentaget og gentaget og gentaget og gentaget. Martinus forklarer, hvis der er, det kan også bare være to drenge eller en dreng og en voksen, der har altså er samme køn, der har et seksuelt sammenkvem, så kan drengen ikke blive ved med at tænke på, hvad var det egentlig, der skete der? Og det kan gå og tænke meget over det. Men hvis jeg alligevel har også været med en sædudtømning af ham, det var alligevel noget spændende, noget interessant ved det. Og så prøver de måske en gang til, og en gang til, og en gang til. Og så er det ligesom, hvis man vækker bjørnen, der sover, så kan man ikke styre bjørnen mere. Så man kan komme ud i forhold, for eksempel hvis det nu er en mand. Han forcerer udviklingen af sin feminine pol, sådan at den feminine pol går forbi. Den feminine pol går forbi, og så får den feminine pol overtaget. Og det er så begyndelsen til noget kluder. Fordi i det øjeblik, altså hvis nu man har været mandlig prostitueret i nogle liv, så kan man komme ud for, at denne mand føler sig nu som en kvinde. Så kan han måske også godt føle, at han er i en forkert krop. Men det kan altså være fordi, at det er en kontinueret forcering af et ny pol. Men man kan ikke blive født som en normal mand i et liv, og så som en feminin mand i næste liv. Man kan jo ikke springe, og man kan ikke blive født som en mand i et liv og en kvinde i næste liv. Og sådan kan kvinder altså også forcere den nye pol. Og der kan det måske godt komme nogle forstyrrelser. Jeg mener, at lægerne siger, at det er 3-5% af børn, der bliver født, de bliver født med et ubestemmeligt køn. Altså det er jo sådan, at ovarierne eller æggestokkene, de sidder jo i kvindens bughule. Men i fosterstadiet, så sidder testiklerne også oppe i bughulen. Og der er faktisk nogle drengebørn, hvor testiklerne ikke synker ned i bunden, altså ned i pungen. Og så ser man, at der er egentlig ikke så stor forskel på testikler og ovarier. Og man kan også blive født en mand med en meget lille penis, og kvinde kan blive født med en meget stor klitoris. Og hele muskulaturen omkring penis og klitoris, det er faktisk den samme muskulatur. Men under fosterudviklingen, hvis der kommer nogle hormonelle forstyrrelser og sådan noget, så kan man blive født med et ubestemmeligt køn. Og der er jo nogen, i gamle dage så var der bare
De opererede på børnene med det samme og sagde, at det er en dreng og det er en pige. Sådan, og de skulle have den der kønsidentitet. Men i dag går man jo lidt mere væk fra at operere små børn. De må selv bestemme det. Men der er altså mange i dag, der bliver født med et ubestemmeligt køn. Og det er jo selvfølgelig fordi, at der er gået kluder i poludviklingen. Har man levet som en normal kvinde eller en normal mand, så bliver man også født med normale kønsorganer. Men der er jo mange, der bliver født med sådan lidt ubestemmeligt køn. Og det er så fordi, der er gået lidt kluder i polforvandlingen. Men det vil vel gerne, det ser ud, ja. Og disse polerne vil jo komme i balance før eller senere. Uanset. Ja, Martinus, altså det bliver sagt, at det bliver anført, at polerne ville selvfølgelig komme i balance på et eller andet tidspunkt, så det vil jævnes ud, det er rigtigt. Men med hensyn til, når man har fået åbent den nye pol for tidligt, så har Martinus en analyse i det, han kalder for D-mennesker. Det er en mennesketype, som er kendetegnet ved overdrevet feminine mænd og overdrevet maskuline kvinder. Det er altså på et alt for tidligt tidspunkt i udviklingen, så har de altså af kunstig vej, af unaturlig vej, fået vagt den nye pol. Og han siger altså, at de kan komme ud i meget, meget ulykkelige situationer. Jeg skal nok prøve at huske det. Så kan det for eksempel være en feminin mand. Hans yndlingsobjekt, det er en maskulin mand. En trucker, sådan en lastbilchauffør, sådan en rocker, sådan nogle rigtig maskuline typer. Og noget de foragter, så er det jo feminine mænd. Så det er jo en meget ulykkelig situation. Og det kan også lige frem være på sådan en arbejdsplads. Så er der meget, så er der en feminin mand. Han er jo glad for mænd. Og så er kvinderne på arbejde, de er også glade for mænd. Så han kan næsten blive jaloux på kvinderne. Så det er ligesom en meget ulykkelig situation. Og han siger, at hvis man kører for lang tid af den bane, så kan man få nervesystemet til at brænde sammen. Man kan få nervesammenbrud. Og så taler han faktisk om, at i kommende liv kan man blive født som debil, eller lettere åndssvag, eller mentalt retarderet. Og så, på grund af det der, det brænder sammen med den kortslutning, så kommer man tilbage til det normale køn igen. Så det vil altså sige, at hvis det sker alt for tidligt, så bliver man født tilbage til det ordinære køn. Men hvis man kommer ud i noget, hvor det er åbent, bare en lille smule for tidligt, så kan det ikke blive lukket ned og gå tilbage til det gamle. Så det er jo ligesom et barn. Det er jo bedst, at de bliver født efter 9 måneder. Det er bedst, at poludviklingen går helt gradvist. Men nogen bliver født efter 8 måneder. Det går jo også. Nogen bliver så født efter 6 måneder, 5 måneder, så begynder det at give noget lidelse og noget problemer. Og Martinus mener så, altså, at når man begynder at blive dobbeltpolet, så skal man helst være vokset ud af forelskelse og jalousi, og også det her med at ville have børn. Og derfor kan man, altså det er jo ikke sådan, fordi det gør så meget, men altså, det er jo homoseksuelle par, som absolut vil have børn. Det viser bare, de er ikke vokset ud af familielivet, og de er ikke vokset ud af det med forelskelsen. Og derfor kommer der mange jalousidramaer i det homoseksuelle miljø. Og så kan man sige, ja, det er jo bare synd, for det skulle bare være en fest, det skulle bare være en glæde, men hvis det bliver åbent for tidligt, så giver det lidt lidelse. Men åbne skal det. Og det er ligesom, hvis man bliver født efter 6-7 måneder, man skal nok overleve det. Det giver bare lidt lidelse og lidt besværlighed, som ikke ville have været der, hvis du går den normal vej. Men du har en aktuel kommentar, Anna. Ikke til det, du snakker om nu, nå. Men hjemfødelser. Vi er født i min egen familie på nytt igjen, i mitt eget land, eller kan det bli hvor som helst i verden. Så er du født igen? Nej, ja. Blir man født i samme land? I samme land. Ja, vi reinkarnert i samme område du bor i, eller ja. Slekter. Ja, det bliver spurgt, om man bliver inkarneret i samme område, ja. Samme slekt og ja. Så videre. Jamen, det har jeg ikke set det læst, men Martinus har nævnt i forbindelse med de islandske sager, Njals sager og alle de der de krigeriske ting, der har han sagt, at der kan man godt blive født ind i den samme slægt flere gange. Og så har de der slægtsfejder, de kunne jo gå over flere århundreder på Island. Og så hvis man så var i en slægt, så havde man de andre, og så har man slået ind ihjel i den anden slægt. Og så kan man komme til at stå over for selv samme person i næste liv. Og så er det måske omvendt, så er det ham, der slår mig ihjel. Så der har han været inde på, at man lige frem i sådan nogle, dengang kulturen var sådan, så kunne man altså godt blive født ind i den samme slægt. Jo, der er nogle mennesker, som synes, at Norge er det bedste sted. Jamen, så lad dem inkarnere i Norge. Der er nogen, der synes, Sverige er det bedste sted, så inkarnerer de det. Og nogen vil hellere inkarnere i København, og nogen vil hellere inkarnere i Jylland. Men selve reinkarnationsprocessen går efter loven for tiltrækning og frastødning. Og man kommer det absolut bedste og det mest optimale sted i forhold til ens ønsker og længsler og det, man skal lære. Men hvis man ser det i et lidt større perspektiv,
så findes der jo 7 milliarder mennesker på kloden. Der findes også sikkert 7 milliarder kloder, hvor der er mennesker ligesom os. Men så findes der nogle kloder, hvor aberne er det højst udviklede liv. Det er abernes planet. Der findes kloder, hvor fisk er det højst udviklede liv. Jamen så den klode er faktisk en fisk. Der findes kloder, hvor der er fuldkomne mennesker. Jeg kunne jo godt tænke mig at være nummer et og være den bedste. Jamen værsgo Ole, så kommer du ned på abernes planet. Nå, nej, men det er jo ikke lige det, jeg mente. Fordi at, det er jo bedst at komme ind, hvor det er, man passer. Så det vil sige, at vi inkarnerer på en planet, der passer til vores generelle udviklingstrin. Når folk de begyndte at tro for meget om sig selv og blæse sig for meget op, så sagde Martinus, jamen, alene det, at man er født på den her planet, er i sig selv en betænkelig sag. Altså det, at man er født på den her klode, viser, at så har man alligevel et stykke tilbage i udviklingen. Og apropos klima, han sagt, det findes kloder, som har et meget bedre klima end det her. Men det har vi ikke karma, eller det er vi ikke højt nok udviklet til. Der findes også kloder, som har et meget værre klima, hvor det er meget mere groft og robust. Men det har vi for god karma til at blive født der. Så det er klart, at man kommer ind på den planet, der svarer til ens udviklingstrin. Men kulturen flytter sig jo, hvis du ser på, lad os bare sige, 4.000 år, så, eller 5.000 år, så var kulturens højpunkt i Egypten. Og så var det i Babylon og Mesopotamien og... Så var det i Persien, og så var det Grækenland, der var det højst udviklet. Så blev det Rom og Romerriget, og så blev det spanierne og portugiserne med alle deres søfart, og så blev det hollænder og englænder. Og så nu vil jeg nok sige, at kulturens højpunkt er flyttet til de skandinaviske lande. Der er ingen lande i verden, hvor der er så god velfærd som de skandinaviske lande. Der er ikke andre lande, der er så langt fremme i kønnenes ligestilling, i den dobbeltpolede udvikling med hensyn til miljø osv. Så derfor vil jeg sige, at man behøver ikke blive født i det samme land. Det er ikke Martinus, det er Ole Terkelsen, men jeg tror, mange af os kan godt have været født i Frankrig og det gamle Rom og Grækenland osv. Så der kan man jo godt have fuldt kulturens brandpunkt. Og min egen personlige mening, det er, i de lande, hvor der er en befolkningseksplosion, i Asien og i Afrika osv., der tror jeg, der kommer mange nye ind. Altså, hvis jordkloden ligesom skal have en hjerne, store hjerne, en vis stabilitet i sin udvikling, så mener jeg, at det må være en kerne, sådan ligesom der, hvor man har kulturens brandpunkt eller højdepunkt. Det må være nogenlunde det samme. Men hvis vi siger, at i år 1700 var der højst 1 milliard mennesker på kloden, nu er der 7 milliarder. Hvor kommer de fra? De kommer fra andre planeter, men der må altså være kommet nogen til. Men jordkloden har jo kontinueret, og Martinus mente faktisk, at det vil blive europæerne, som vil komme til at præge denne jordklodes udvikling. Det er et foredrag, hvor han bare sådan lige forbifarten. Det kan I øvrigt lytte på. I kan lytte på Martinus' foredrag på hjemmesiden martinus.dk. Og der er et foredrag, der hedder Kosmisk Vintersolhverv fra 1962. Der findes der et foredrag. Så siger han bare, Asiens folk er de ældste, og Amerikas folk er de yngre. Og afrikanerne, de er ikke så udviklede. Og så siger han så, altså, men det bliver europæerne, der kommer til at føre kulturen frem. Og jeg synes måske også, med USA er jo teknologisk højt udviklet, men de har jo meget med dødsstraf og våben og så videre. Så selv, man skal ikke lade sig dupere, at de er teknologisk udviklet. Så det bliver, ifølge Martinus, europæerne, der kommer til at føre kulturen frem. Og de har jo nok alligevel inkarneret igen med en længere tid her på kloden. Men jeg vil sige, at de, der i dag er kultiverede og kulturelle mennesker her i Skandinavien, jeg tror ikke, de er vikinger for 1000 år siden. Jeg tror, de kommer fra Sydeuropa og har oplevet nogle højere kulturer dernede. Men det kan jeg ikke vide. Og Martinus, han skriver ikke om enkelt personer og enkelt land osv., men jeg tror, der er et sted, han skriver om de skandinaviske lande. Det kan også bare være, at det var det. Det er, at der findes jo ligesom en folkesjæl i Norge, en folkesjæl i Sverige, en folkesjæl i Danmark, og selvfølgelig også i alle andre lande. Og det er jo klart, at hvis man er på bølgelængde med den norske folkesjæl, så føler man sig jo tiltrukket til det norske miljø. Men altså, man inkarnerer der, hvor man har de bedste muligheder for at komme videre i sin udvikling. Men han siger, vi sidder ikke op, vi vælger ikke selv vores forældre ved en bevidst proces fra den åndelige verden. Det foregår 100% automatisk. Ellers kunne jeg godt tænke mig at sidde og blade i et forældrekatalog, uegnet, måske egnet, uegnet, egnet, uegnet, måske egnet. Eller man siger, nu vil jeg balletdanser sidste liv, nu vil jeg være professor i atomfysik, og nu vil jeg være...
verdensmester i sværvægtsboksning og sådan noget. Man kan ikke bare sådan vælge. Det er jo noget, der udvikler sig helt kontinuerligt. Vi udvikler jo vores talenter ganske gradvis. Og det er ligesom en magnetisk nordpol og sydpol, der tiltrækker hinanden. Det er loven for tiltrækning og frastødning. Altså, de elektriske og magnetiske kræfter viser jo, hvordan der er love for tiltrækning og frastødning. Så reinkarnationsprocessen foregår 100% automatisk. Han døde i 81, ja. Men allerede da så var det jo veldig mye kriger i Midtøsten, Afghanistan. Ja. Han skrev noe om hvorfor de her millioner av mennesker skal lide så mye mer enn oss. Ja, ja, der bliver spurgt om Martinus, der døde i 81, ikke også, at dengang var klar over, at der var meget krig i Mellemøsten, og de får jo så meget mere krig og lidelse, end vi gør i Europa eller her i Nordeuropa. Jamen, det er jo fordi, at vi har jo ikke alle sammen samme alder. Altså, det kan jo være, altså, børn i en familie, der er nogen, de er 2 og 4 og 6 og 8 og 10 og 12 år. Jamen, så siger den der på 12 år, hvorfor skal de små børn græde så meget og have så meget sygdom, som er 2 og 4 år? Jamen, det er jo noget, det selv har været igennem. Vi skal alle sammen igennem det samme. Og i hvert fald, når det drejer sig om lidelser, så skal alle opleve den samme mængde lidelse for at blive fuldkomne væsener. Man skal opleve den samme mængde lidelse. Der er ingen undtagelser. Hvis vi skal være 100% egoistiske dyr og blive 100% kærlige mennesker, så skal vi opleve den samme mængde lidelse. Vi får den jo så bare i forskellige portioner. Og det, vi ikke allerede har haft, det står foran os, og det, vi har overstået, det er lagt bag os. Men han har sådan generelt i en af sine fødselsdagstaler, det var i øvrigt i dengang han blev 87 år gammel, Martinus' 87 års fødselsdagstale, der siger han så, at der vil stadigvæk komme meget store krige, men det bliver ikke heroppe i Nordeuropa. Det bliver nede i de varme lande. Det begynder dernede i Arabien. Jamen det er så fordi, at danskere og svenskere, de har været i krig med hinanden, og de har været vikinger, og de har simpelthen fået så meget kriseerfaring, at de er blevet midt af det. Og det vil sige, at de, der i dag er pacifister, det er faktisk de største krigere. Hvis du tager en soldat og en pacifist og sætter op, en kriger og en pacifist og sætter op mod hinanden, så er pacifisten den største kriger, for det er den, der har lavet mest krig. Men det har blevet slået ihjel og ført så meget krig, at nu vil det ikke mere. Men så er der nogen, altså det er nu det bare noget symbolisk. Hvis man skal have 100 liv i krig for at blive pacifist, så er der nogle mennesker, de har bare haft 50 foredrag eller 80 foredrag, eller inkarnationer i krig. Jamen, så mangler de jo noget for at få den samme erfaringsdannelse. Ligesom børn i en søskende flok, de går igennem de samme aldre, og sådan går de forskellige folkeslag jo også. Inden for biologien taler man jo om en normal fordelingskurve. Og det er jo noget, man opdagede i Danmark. Så målte man højden på alle mennesker, alle mænd, som skulle aftjene værnepligt. Så skrev man, hvor høje folk de var. Og det skrev man ned i bøger, og så har man jo bagefter lavet statistik over højden. Og det er sådan en klokkeformet kurve, som man kalder en normal fordelingskurve. De fleste har en højde, der er tæt på gennemsnittet. Og de færreste har noget, der er langt fra gennemsnittet. Så er der få, der er under 1,60 m, og endnu færre, der er under 1,50 m osv. Og så er der nogle få, som er over 2 m, og endnu færre, der er over 2,10 m. Det bliver sådan en klokkeformet. Hvis man tager æg fra høns og vejer alle hønseæg, som bliver produceret i et år, så vil man jo også se, at der er mange ved gennemsnittet, så er der nogle, de er ekstra store, og nogle er ekstra små. Der er en normal fordelingskurve, og sådan må man også sige, at det er dem også med hensyn til menneskets udviklingstrin. Og et menneskets udviklingstrin er ifølge Martinus karakteriseret ved, hvad kan man nænde at gøre, og hvad kan man ikke nænde at gøre af ondt. Og så er der nogen, de kan nænde at slå en flue ihjel, og nogen kan ikke nænde at slå en flue ihjel. Så Martinus' målestok, maßstab, som det hedder på tysk, menneskets målestok for humanitet, det er, hvad kan man nænde at gøre mod andre, hvad man kan ikke nænde at gøre mod andre. Og hvis man kan nænde at gøre en masse ondt mod andre, så er det, fordi man ikke selv har oplevet det endnu. Og derfor må de være undskyld, for de ikke gjorde de erfaringer. Man kan ikke handle ud fra erfaringer, man først gør i fremtiden. Man kan kun handle ud fra de erfaringer, man har gjort indtil nu. Og der er så en normal fordelingskurve, og der er nogen, de har allerede haft meget krig. De har kulmineret i krig op, og så er der nogen, de er på vej til det. Så vi er ikke eksakt på samme udviklingstrin. Vi er på forskellige udviklingstrin. Det var lige interessant, Ole, men nu er tiden gået over. Ja. Ole, tusind tak. Ja, jeg siger også tak for interessen.